Jeg går lige forvejen. Ej, hvor er det bare fedt at frikvartere nu, det her. Oh my god, så I lige Ellas' tøj i dag? Ej, det er mega slet ikke klare det. Hej. Hvad vil du her? Spørger Nicoline om noget? Oh my god. Ej. Kom. Kan du være sammen i dag? Nej. Hvorfor? Jeg skal til fødselsdag. Okay, træls. Næste dag i skolen. Ej, så I lige Christoffers tøj fra den klasse? Altså, ja. Han er bare mega. Han har vildt god stil. Nicoline vil være sammen i dag. Hvorfor tror du, hun vil det? Fordi vi veninder følges tit i skole. Seriøst, Nicoline? Ej, gør du det? Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Hvad? Ej, hvorfor lyver du? Vi er da veninder. Jeg gider ikke have folk ved, at vi er veninder, for jeg gider ikke have, at de stempler mig som taber. Oh my god, jeg troede ikke, du var så snobbet. Næste dag i skolen. Hej, piger. Hallo, jeg snakker til jer. Hvorfor vil I ikke snakke med mig? Hvorfor tror du? Vi gider sgu da ikke snakke med dig. Du snakker med en mega taber, ikke? Vi gider sgu da ikke ses med dig så, eller snakke med dig. Seriøst, er det derfor? Du er da også bare grim og klam. Der er fucking ingen, der gider dig. Efter frikvarteret. Værsgo.